Vi er omkring de 600 meter i højdemeter. Vi har kørt omkring 7 km eller sådan noget. Vi har brugt omkring 800 kilokalorier. Så det fortæller lidt om, hvor anstrengende det er. Og vi har kørt i en time og et kvarter. Så det er ikke en høj gennemsnitsfart, vi holder os. Men det er ikke fordi, vi slapper af. Og banen det er bare joller og joller. Det er hårdt for Jan Ulrik. Det er også hårdt for os alle andre. Men Jan Ulrik han har spist for mange kalbsnitzel med pommes og banæssaus. Han kører sig i form, som alle de andre år. Det er bare svært at nå på 3 dage. Så flager jeg nu af. Flager ud af noget skieren på 3 dage. Nej, jeg tror også det er over 10% i gennemsnit indtil nu. Og vi er nede på 5 måske nu. Hvad? 10 år på det hårde. Det ser ud som om, man kommer til en lille stigning igen. Og må det så er deroppe på svingen, eller hvor den deler sig.